Hej YouTube. Vi vil spille nogle McDonald's-banen, som det er overlevelse, hvor lang tid vi kan overleve. Ja, og jeg vil godt have en Big Mac og en Big Tasty og en... Okay, der er ikke nogen. Hvorfor er der ikke nogen, jeg kan betale? Hvorfor er der ikke nogen ved kassen? Du kan betale benzin. Så køber jeg bare en M16A2, tror jeg. Ja, den har radio ved knappen, men jeg tror faktisk godt på sådan... Og jeg har en nemmere mig. Tryk på knappen, du må ikke trykke på den der knap, okay? Wow, der var et fly. Jamen trykkede du på knappen? Nej. Jeg har ikke præsenteret mig. Tryk på den, fordi så kommer zombierne, okay? Jeg trykkede bare på sådan en cute box. Har du gjort det? Ja. Altså, jeg har ikke engang præsenteret mig. Nå jo. Undskyld. Det kan godt. Spiller med, vi ikke kender helt. Ej, okay. Sig dit navn, du må det gerne. Jeg hedder Nikolaj. Og vi begyndte at lave videoer. Og det er jeg uploader, det er mig, Moonjator7, som uploader til extremegaming.dk, og det er vores kanal. Tobias, som uploader, Tobias samt der TMC E1337, Undskyld, jeg har trykket. Og som uploader til Multigamers. Jeg har trykket. Vi er i gang. Og grunden til, at jeg ikke... Okay, det lagger ekstremt lige nu. Okay, nu skal jeg bare starte lag. Grunden til, at jeg ikke spiller det der lidt for det, eller hvad de spiller, fordi jeg ikke har købt det endnu, men jeg overvejer at købe det, så man kan spille alle tre. Jeg tror godt, de vil købe. Jeg skulle tro, det var lige fordi McDonald's er åbnet, siden der kommer så mange. Der er begyndt at komme zombier ind til mig, men jeg får dem lige inden de kommer ind. Se om hvad der... Hey, jeg har fundet en dør, jeg kan ikke komme igennem. Jo. Og jeg er inde på toilettet. Hvad? Der er lort i toilettet. Er der? Og hvis jeg står inde på toilettet. Ja, hvad? Og jeg går ud igen, det er ikke sjovt. Der skal det lukke klart til. Ja. Tank! Ind på toilettet! Okay, jeres lyd, den er mega lav. Er vores lyd mega lav? Altså, jeres lyd, den er mega lav. Den er ikke lav hos os. Nej, okay, det var bare fordi jeg skulle ned på min mikrofon, så jeg ikke kunne høre jer. Tank! Tank! Au. Jeg hopper op på toilettet, så kan det være, der ikke er nogen. Og så siger vi også lige det. Au, der er stadig ild. Okay, jeg dør. Og YouTube, så siger vi også lige mig og Tobias. Vi vil måske også lave nogle World of Warcraft videoer. Og så os alle tre, vi vil... Tobias han har startet en server, som vi så vil spille Ticket på. Nu spørger jeg bare, skal vi starte forfra, efter vi allerede er døde? Nej, vi spiller bare et par runder. Vi er allerede døde. Vi har spillet 1 minut, og 2 minutter sådan noget. Okay, nu er jeg inde igen. Er du... I er med hurtigt om at dø. Det er mega svært, når der kommer sådan en tank. Jeg tror ikke, de kan lide luften. Er dig? Nej, det er bare, de siger, det ikke lugter godt. Prøv at vente, jeg skal ud og tjekke nu. Jeg tror, jeg køber en shotgun, og jeg tager også en man kan komme op på taget, Nu er der et fly, der styrter. Jamen, man kan komme op på taget, eller sådan. Ja. Nice. Ja. Og jeg har fundet ud af, hvordan jeg kan få uploadet mine videoer i fuld skærm. Ja, jeg er lige øvet med at få det program. Nå jo, vi har ikke præsenteret Homer. Jo, vi har. Spiller en, der hedder Homer. Jo, vi har det sagt. Ikke? Ja, okay. Hey! Hævnisse! Okay, hvis I ikke lige ved, hvad jeg spiller, så spiller jeg WoW lige nu. Gør det? Ja, jeg gør. Hey, jeg har også fundet, hvad fanden er det? Jeg har fundet sådan et puslespil. Wow! Shit! Det var ikke et puslespil, det var fyrværkeri. Det ligner bare sådan et puslespil. Nå, der står også firework på det. Hey, jeg har en idé, vi skulle da lave en video også på et tidspunkt om spørgsmål, hvis nogen der giver spørgsmål. Ja, det vil jeg faktisk. Ja. Så kunne vi svare på spørgsmål. Hvem startede? Jeg har fundet et hul ned til toilettet. Jeg har fundet et hul ned til toilettet. Nå, I går helt op, eller hvad? Jeg kommer med. Der er en zombie allerede.
Og der er allerede de der fejre, dem skal vi have skudt hul på, hvis der kommer masser af sådan noget. Ej! Og jeg sidder med min Logitech G300 mus, og jeg er meget stolt. Ej! Du har det ubehageligt det her. Jeg står på det der tag. Jeg mindes det ikke. Jeg mindes det ikke. Ubehageligt det her, mand. Er det noget? Nikotin, sprøjting. Nå, okay. Ja, jeg står på den her stolpe. Er du med? Kommer du ikke med op på stolpen? Jeg har fundet en. Jamen, prøv at komme med op på stolpen. Du dør af hvad der for. Tank! Hvor er der tank? Kommer ikke lige ned til mig og hjælper? Nå, jeg kan bare kravle op der. Incoming. For helvede. Han parkerer dårligt tank. Altså, Nej, ud. Okay, jeg skal lige heale mig selv. Au, helvede. Du skal ligesom ikke skyde. Nu bliver jeg bange, fordi nu ved jeg, at man Og nu har jeg en sniper. Ej, hvor fint. Kommer du ikke op til mig? Der står han. Tank! Tank go down! Yes. Nu har vi slået rekorden nu. Vi slår rekorden! Nej, jeg blev slået ned på loftet. Tanken er død. Jeg får op i luften. Ej, jeg døde. Rigtig vil vi have lavet noget Plan vs Zombies, men det fuckede rimelig meget. Åh, det er det, der tænker mig dumt, når den ligger ned. Jeg skyder den, og den bliver af. Ej, hvor helvede! Rocky! Get it off me! Ja, jeg vil også i live. Hvorfor står du med en stegepande på ryggen? Fordi jeg har en stegepande. og vi Tank! laver selvfølgelig også kun videoer, hvis I synes godt om. Og I siger bare til, hvis I godt vil have, at jeg fortsætter med random gameplay. Fordi... Ja, det er en god idé. Ej! Smoker! Jeg kan også se, at der smukker. Han er død. Jo, der er en stige også. Der er også en stige derovre. Jeg skal ned og have mig en health pack. Du er helt allerede. Humor! Au for helvede. Hvem er humor? Humor, det er humor. Jeg skal springe. Jeg tror, du sagde humor. Og jeg tror, vi begynder at lave noget ticket, når vi har fået en server op. Ordentligt med ticket. Vi har en server, bortset fra mappet, den fucker vi op i går med TNT. Pisse mange ting. Jamen, vi skal også lige have ting. Nej! Smoker! Help me! You are dead! Nej! Tank! Tank, den fire. Tank! I dør lige. Hvorfor er det, der flyver en UFO rundt, mand? Det er så mega dumt ud. LOL! Har du set UFO'en? Smoker! Smoker! Hvorfor er en drej? Nå, nu ved vi da forklaringen på, hvorfor der kommer zombier. Skal vi ikke gå ned i... og for jeg skal jo have en health pack. Jeg har 15 HP tilbage. Jeg går lige ned og henter den. Jo, launcher. Motorsav! Og granatlauncher! Yeah. Zombierne kan komme op lige der, hvor du er. Men lad os gå ned og hente health packs. Der kan du hoppe ned. Det er ned til toilettet. Toilettet? Du er allerede på toilet. Du er lige begyndt. Det der sted, man sidder på McDonald's, det er bare helt faldet ud med blodet overalt. Der sætter vi det. Okay, der døde jeg. I need some help! Der var lige blevet. Det er sjovt. Det er nice, ja. Ja, det snakker vi til. Ej! Prøv lige at se boomer og alle de der boomer alle de står bare på et punkt. Det kan jeg godt lide. Nu kommer der også en Så tank. kommer der en tank. Jeg kan godt lide is. Hvor er du henne? Hey, der er is. Jeg spiller ud hen ad en væg. Hey, vi har overlevet 5 minutter. Vi skal op til søn. Og i 5 minutter, det er med meget, ja.
Og hvis mig og Tobias kommer til at lave WoW-videoer, så skal vi... Tobias, skal vi så fortælle, hvad for en server vi spiller på? Ja, det gør vi, når vi begynder. Så står vi i description, når vi begynder på en WoW-serie. Men det er ikke sikkert, at vi laver den lige nu i hvert fald. Altså lige nu. Ja. Fordi vi skal også lave Take It og alt sådan noget. Så Jeg synes, det er hurtigt. Okay, jeg tror bare, vi bliver hernede i McDonald's-tingen. Jeg tror, at vi bare går lige ovenpå, fordi der kan man finde et stort sted. Kommer I med? Men jeg skal have en health. Hvad med, når vi skal have health packs? Hætter Windows XP på den her computer? Nu er der ikke nogen computer. Jeg skal have den der, jeg skal have den der, jeg skal have den der, og jeg skal have en mouse. Han ligger med en rullegun. Hey, der er du! Hej. Han ligger med en kæmpe rullegun, ham her. Det var godt væk, når vi det fly. You are here. Står der på det der skilt? Okay, Jamen, jeg skal op og tænde for radioen. Jamen, fordi at så bliver vi kun her. Inden, man kan jo være herinde. Okay, nu er vi begyndt. Ja, okay, men man kan jo være herinde på det her tagrum. Der er der kun én vej for at komme ned. Eller to. Der er 2 veje at komme ned på. 3. Det er seriøst, hvor er ham henne? Hvor er ham her? Hvor er ham her? Ja. Luk dørene. Hvor er ham her? Udvendigt. Kom nu ind, vi skal lukke. Ja, vi skal lukke døren. Ellers kom. Hey, har vi egentlig spurgt om nogen, der siger OL? Siger I OL? Ja, gør det. Det gør jeg. Lad os lige lægge en fælde til de der skide zombier. Jeg kaster en op på stedet. Pas på! Nej! Sådan, fælde til. Det er dumt, der. Men nu kommer de væk, og det kan jeg se den vej. Der er en tank! Det var godt, det kan jeg. Honda! Den splattede ud, sådan den ligger på sådan. Nej! Granatkaster. Jeg brugte bare en granatkaster. Okay. Hvad sker der? Jeg ser 22 sekunder. Vi bliver disconnected om du så. Nej, vi bruger det at blive i den. Auto-disconnect, ja okay. Røg I ud? Ja. Men det var det for den her gang. Ses YouTube. Se. Hej.